Rigtig godt nytår alle sammen. Det har godt nok været et underligt år, vi er gået ud af, og jeg tænker, må ikke de fleste af os tænker, yes, endelig kommer vi ud af det år 2020 og ind i 2021, som forhåbentlig bliver så utrolig meget mere dejligt, normalt, bedre. Måske så kan vi endda igen få lov til at kramme og holde fester og være sammen med mere end 10 mennesker. Og bare noget så normalt som at give hånd. Sige pænt goddag til hinanden. Det savner jeg i hvert fald. Og jeg savner i det hele taget det her med at komme tilbage til normalen. Hvad er det normale egentlig? Står vi egentlig ikke altid her ved tærsklen af det nye år og siger, i år må det blive meget bedre. I år så bliver alting meget mere normalt. Hvad er det normale? Se, hvis jeg havde læst nytårsevangeliet op, så havde vi hørt, at Jesus han blev omskåret, og han fik navn. På den tid var det ganske normalt. Vi hører altså om barnet Jesus, men som vi nu her også ved i bagklogskabens lys, at han er Gud. At han træder ind i den helt normale verden. Han lever et liv med samme vilkår som dig og mig på den tid. Men der sker det endnu mere. Det er han for navn. Det har du og jeg også fået. Ganske normalt. Men vi så ved, hvad det er, hans navn betyder, nemlig Herren frelser, så får vi at vide, at vi har en Gud, som går med ind i livet, der hvor alting leves på godt og ondt. Men vi har også en Gud, som frelser os, som går med. Det ved vi i lyset af påskens begivenheder. Det gør livet lettere at bære. Det gør, at vi ved, at uanset om det er et år som 2020, eller forhåbentlig et fantastisk år som 2021, så vandrer vi ikke alene. Hverken i de mørke dage, men så sandelig heller ikke i de lyse. Så lad os glædes ved det, og håbe, at vi får et fantastisk år sammen. Rigtig glædelig nytår. Amen.